Lige om lidt går jeg ind i den arkade, der er bag mig. Og jeg må ikke komme ud igen, før jeg har tjent nok tickets til at købe det dyreste, de har. Men ikke nok med det. Jeg skal være færdig, inden der er gået 24 timer, fordi så er det søndag. Så kan jeg slet ikke komme ud. Det dyreste koster 5.000 tickets. Og jeg har mine øjne sat på det der Magic Show. Og så er der også en dinosaur til 2.000 tickets. Jeg skal også have den der kop der. Nu vil jeg bare have en af hver. Okay, lad os starte med at købe et kort. Det her er vores billet til at komme ud og fra. Men først skal vi lige se, om der er der nogen tickets på nu. Vi har 0 tickets, Jørgen. Og hvor meget skulle vi have for at komme ud, siger du? 5.000. Vi skal have 5.000, Jørgen. Prøv at se, den her jackpot. 1.000 tickets, Jørgen. Okay, lad os starte der. Jeg skal bare have de der bolde ned i det der hul der. Jeg må ikke misse med én eneste, så får jeg dem. Okay. Okay, vi er i gang. Okay. Nej! Ej, har du allerede misset? Du rammer ikke! Great job. Okay. Du fik 40. 40 tickets, Jørgen. Skal vi ikke spille 100 gange? Vi skal spille mere end 100 gange. Vi skal spille 115 gange. Prøv at se her. Lad os lige se, om jeg gjorde det bedre end 45, ikke også? 30 tickets. 40. 50 tickets, Jørgen. Nej. Du manglede kun 4. Missede 4. Jeg prøver den altså lige igen. Det skider jeg på. Jeg missede 1. 49 balls. Jeg er ret sikker på, at nogle af de børn, der kommer til dit show, er bedre end dig i hvert fald. Ah, okay, vi prøver en anden en. Lad os lige se, hvor mange point vi har nu. Okay, er du klar? Ja. Jeg har 280 point, Jørgen. Det kommer til at blive hårdt, det her. Jeg skal bare finde den, jeg er god til. Ja, ja. Det er ikke den, der kommer til at vinde mig de tickets. Prøv at se den her. You selected easy. Red player, shoot! Ah, ja, okay, jeg skal vente. Ja, det er ikke dumt. Nej, den var dårlig, den her. Nice shot! Nå, den der, nå, den der. Nej! Det er til gengæld lidt irriterende, det der. Nej, det er helt... Okay, men jeg har stadig en chance der. Ja, du har den lige præcis. Nej, jeg kan få den her. Jeg troede, du var med vilje. Nej, nej! Hey! Nej! Jeg ved altså ikke, hvorfor den gjorde det der. Hey! Red player! Nu skal du! Sådan! Okay, så mange tickets har vi ikke fået før. Det var heldigt, at computeren var så ringen til sidst. Det var på hard mode. Det sagde den selv, da vi startede. Det kan jeg huske. Det er en lille bowlingkugle, hva'? Du er en lille bowlingkugle. Har jeg så gjort det nu? 32 tickets. Hvis vi gør det 1.000 gange, så er vi nok... Åh, oh, der var sgu da i orden, mand! Prøv der, Jan. Oh! Nej, du gør det med 2 på en gang. Jeg kan slet ikke følge med. Kom så. Kom nu. Skal ikke kysse en bold, der ligger i en arkadehal. Det er dumt. Oh! 24.000. Så du har 72 tickets. Okay, lad os lige gå ind og se. Vi er på cirka 14%. Vi er på cirka 14%. Judge this. Ja. Okay. Okay. Der var tid på, ja. Ej, det tæller ikke. Så gør. Okay. Nu begynder vi så nu, ikke også? Kom nu! 3, 2! Ja! Det var nemt. Det var nemt. Okay, det er lidt essentligt der. Okay, det behøver du ikke gøre. Okay, den bevæger sig nu. Hvad sker der her? Var det nok til at gå videre? Det var nok til at gå videre til rundt 3. Oi. Vi er nået til sidste runde.
Ej, jamen, det var meget godt. Nej. Vi skal lige have den her igen. Nu er jeg varm. Er du klar? Fejlede du på den første? Vi gør det igen, Jørgen. Yes. Sådan. Så gider jeg bare ikke. Vi kommer tilbage til den der, Jørgen, fordi på et eller andet tidspunkt, så får jeg 1000 point for den, det kan jeg mærke. Det er ikke mit spil, det der, Jørgen. 866. Nej, vi har over 1000. Status er lige nu, at vi har lige under 20 timer tilbage, og vi har næsten 1000 point på kontoen. Næsten? Vi havde over 1000 før. De her koster 200 point stykket, Jørgen. Du skulle også have en, ikke også? Du skulle da ikke fortælle mig, at du har brugt penge på dem her. Vi skal sgu da også have noget at drikke, Jørgen. Jeg skal sgu da hjem, og jeg skal på toilettet. Jeg har lovet, at svigerfamilien kommer. De skal ikke have en, Jørgen. Det er både noget at drikke, og så du kan gå på toilettet. Men grunden til, at vi lige stopper op her, det er fordi, at hvis jeg skal nå at få 5000 point, inden jeg er helt død, ikke også? Så er jeg nødt til at invitere dig med, Jørgen. Vi er nødt til at være to. Får man flere point? Vi battler. Flere tickets? Ja, så får vi dobbelt op på tickets. Oh, okay. Så det gør vi. Så er du frisk på det, Jørgen? Ja. Og stop så med at købe sodavand hele tiden. Det er faktisk dyrt i point. Hva? Vi skal beskytte kanonerne, Jørgen. Okay, vi skal beskytte kanonerne. Så er vi i gang. Nej, bumpen. De der små må ikke komme ned. De må ikke komme ned. Jeg ved det godt, mand. Jeg gør det pænt. Det går altså lidt stærkt. De er på vej ned i bunden! Tag den der! Jeg fik den. Det er også fordi, jeg får lov til at smadre alle de små, og det er derfor, du får flest point. Du er målmand, Jørgen. Der er en, der er på vej ned! Jeg prøver! Kom, King, hjælp mig! Hjælp mig i bunden! Hvordan skal jeg hjælpe dig? Du skal pege ned og skyde! Okay, 83! Altså, den fortsætter stadigvæk hernede. Altså, det er fint nok at vinde jackpot, men den skal være hurtigere bare til at tisse. Hold! 641 point. Det er 3 sodavand. 1841. Wow! 1841. Jeg ved lige præcis, hvordan vi skal slå den, Jørgen. Hungry hippos. Det kræver bare, at vi kan finde 2 børn, der gider spille med os. Lad os prøve. Ja, lad os finde nogle børn. Okay, Hungry Hippos med Sigurd og Max. Er I klar, drenge? Get ready! Er du klar, Jørgen? Du skal bruge begge hænder. Go! Wow! Nej, det skal jeg have. Okay, og... And the winner is Orange Hippo! Oh! Det er en ommer, er det ikke, drenge? Det er en ommer. Jørgen, alle er enige om, det er en ommer. Hvordan kan man ommer? Det var prøverunden. Hva? Det var prøverunden. Kom lige, du får test nu! Ja, nej! Yellow! Sigurd, mand! Oh! Jørgen. Hvor hårdt tror du, jeg kan kaste en bold? Jeg tror, du kaster som en 6-årig. Okay, så det gælder både om at kaste hårdt og ramme midten. Og så... Oi! Okay, det var reelt ret godt, det der. Okay. Ej! Det er kun 25 tickets, Jørgen. Prøv at se, vi skal prøve den der, Jørgen. Speed of light. Vi skal være 2. Og så skal det gå lynende stærkt. Okay. Du vandt! Yes! Og jeg var helt bange for, at jeg ville tabe til sådan en lav mand som dig. Hvor meget fik vi for det? Ham fik vi kun 20. Tænk, hvis du skal have 5000 på den her. Det kan jeg ikke. Ej, det går ikke, Jørgen. Hvad mangler vi? Okay, er du klar nu? Jeg er klar nu. Du filmer det her, for jeg gør filmer, det den her gang. Kom så, kom lige! Du har masser af tid. Men det har jeg ikke rigtigt. Jo, du har. Nej, jeg sagde, du havde masser af tid. Du skal lytte til mig. Du havde masser af tid. Kom nu. Masser af tid. Sådan! Der var den! Jeg sagde, du havde masser af tid! Nemt! Prøv at se! Det er jackpotten! Tusind tickets! Det er jackpotten!
folk huger mindre, end jeg havde regnet med. Så jeg bare, hvis det havde været tilbage til fremtiden eller sådan noget, så havde folk stemmet sammen og huget og hæppet og sådan noget. Det er der rigtig meget af. Yeah, buddy! Okay, lad os prøve at se, hvor mange penge vi har nu, Jan. 3.191. Wow. Det er 15 sodavand. Jeg ved, hvad du er god til. Hvad er jeg god til? Kom her. Jeg kan sgu da ikke hjælpe, hvis du tager dem alle sammen. Jeg gør det. Gider ikke det, Jørgen. Okay, Jørgen, du får lov til at se, hvor mange point der er på lige nu. Okay. Vende. Sådan. Hvad er det? Er det en skammel? Så kom ned. Okay, jeg er ikke Jack Style lav, altså, eller Rasmus Brohave lav. Status er vi på 3.491 tickets. Vi mangler 1.500 tickets. Og Jørgen, hvad for en tror du vil nemmest få os 1.500 tickets? Fordi vi har masser af tid. Vi har kun brugt 8 timer eller sådan noget, så vi har masser af tid. Vi har ikke prøvet at skyde. Vi har ikke prøvet bikes. Bikes. Hvorfor skal jeg have den lyserød? Du er den nye mand i el. Jeg er en Jørgen Bjørn. Jeg vil have en bjørnefarve. Waiting for... Hvorfor var mit billede ikke så godt? Jeg vidste ikke, du tog et billede. Det er mig, der er foran til. Hvor langt er foran er lige nu? Du ved jeg ikke. Nej, du er ikke så meget foran. Jeg er sådan okay bagved dig. Jeg er lige bagved dig. Jeg er over her. Nej. Genvej. Jeg fandt en genvej. Nu gider jeg kraftedet væk. Jeg er lige bagved dig. Så se den der. Hvorfor siger den der? Jeg er på anden pladsen, stod der. Ja, jeg er også 2. Du lå på 10 ud af 10 på den der. Det er en sejr, det der. Det er en win. Det er en win, Jørgen. Jørgen siger, at grunden til, at jeg vandt på den her før over ham, var fordi den der er bedre end den her. Nej, det var ikke det. Det var fordi... Nej, jeg sagde, du skød ingenting ned i bunden. Vi har døde 2 gange, fordi de nåede ned i bunden. Det var ikke det, du sagde. Protect. Det var det, der skete! Øj, den er blå! Øj, nu de går hurtigt! Hjælp mig! Du ser det ikke! Hvad laver du? Red mig! Hvis der kommer en dernede, så er det færdigt. Sådan, mand! Bumpe! Red mig! Red bunden! Jeg prøver, men du får tænkt til kanden. Red bunden! Ej, de går hurtigt dernede! De går hurtigt! Vi skal have den der 500 bonus der. Jeg ved ikke, hvordan man får den, men vi skal have den, Jørgen. Var det ikke op? Stop ham! Hvis ikke vi får 500 bonus på den der, så ved jeg sådan. Okay. Der var den. Det lige går op for mig nu, at vi har fået dobbelt invader-bonus. Det betyder, at vi begge to fik plus 500 point. Så den der, den tæller altså bare lige nu, Jørgen. Wow! Så mangler vi faktisk ikke så mange point, Jørgen. Hold 100! Ja. Vi mangler kun 120 point. What? Hvis jeg ikke havde købt de der sodavand, så havde vi haft den nu. Okay, vi slutter der, hvor vi startede, Jørgen. Fordi jeg fik 125 point på den her år. Lad os lige gøre det igen. Men den her gang, Jørgen, der hjælper du. Nej, jo. Den larmer, fordi den glæder sig. Men det hele startede her med 125 point. Og nu slutter det her med 125 point. Er du så, klar, Jørgen? Let's bounce! Ja. Vi skal bounce alle sammen, Jørgen, okay? Du fik ret mange point. Det er ikke så godt for mig. Det er dig. Åh, oh, nej. Er det nu? Kom nu, Jørgen. Nej. Jeg har fået flere end dig. Jamen, jeg hjælp. Jeg har aldrig taget en op. Du vandt runde 1, jeg vandt runde 2. Men hvor mange tickets fik vi, Jørgen? Jeg tror ikke, hvor mange tickets der var. Vi kan have 5.000 tickets nu, men vi ved det ikke. Moment of truth. Er klar? Ja, jeg er klar. 5.095 points. Oh, ja. Jeg sagde det. Vi er fri mænd. Jeg sagde det. Vi mangler en sidste ting, Jørgen. Vi skal bruge. Goddag. Vi gerne bruge vores point. Der er 5.000 plus det løs. Og vi skal have det der magic show. Gør det. Kan du lave magi? Ja, nu kan jeg det. Men det, jeg tænker, vi kunne gøre i stedet for, ikke også? Ja. Det her sted er fyldt med børn. Jeg tror ikke, der er et barn, der vil være mere glad for at få den, end jeg vil. Det er en god idé. Hvad hedder du? Johannes. Johannes, nu spørger jeg en ting, ikke også? Skal du spille her i dag? Den her, ikke også? Det er den ting, der koster allerflest tickets af den. Den kostede 5.000 tickets. Vil du have den? Ja.
Det var så lidt. Men vi gjorde det. Vi fik 5.000 point, og det tog ikke 24 timer. Så ved du, hvad vi skal nu, Jan? Hvad skal vi nu? Vi skal have frokost. Sidste gang, jeg var ved at dø, da jeg skulle spise mig. Det er ikke sådan en frokost, vi skal i dag. Okay. Du giver. Hvad? Yes. Men hvis du kunne lide den her video, så må du meget gerne smide et like lige nedenunder, fordi så ved jeg, at jeg skal lave endnu mere. Og Jørgen må godt være med, hvis han gider, ikke også? Tak fordi du så med. Nu skal vi have noget at spise, Jørgen. Kom.